Det kan du godt klare dig. Det kan du se. Hvad er det for en stor pakke, du har fået? Det er min. Hvem har du fået den af? Det er min. Hvem har du fået den af? Det er min. Hvem har du fået den af? Ja, du skal nok have en af det op, hvor du er fat. Det er op. Ja, det er op, og så træk. Ja, den anden vej. Den anden vej. Træk den ind op. Det er nemmere, ja. Nej, den anden vej. Herude. Du skal den anden vej med en vand. Jeg tænker, den træk herover af. Træk den herover af. Det kan du læne om. Den skal du hænge op der. Hvad? Ja, det hjælper nu. Det hjælper dig. Ja. Det er stort arbejde. Det er lige frem streng. Ja. Ja, nu kom. Ja. Ja, men det er godt noget med snor. Den kan jeg få. Den kan jeg fat. Så er den væk. Det er en stor pakke, hvad Jan? Det er vist den største, du får i dag. Det skal du nok regne med. Nej. Hvad tror du, der er der i? Hvad tror du, der er der i? Du skal vende den om. Ja, sådan ja. Så er det fint. Så er det sødt potet. Stor sådan en. Hvad tror du, der er der i? Ja, morfar skal have den. Jamen, det går igen. Det er rigtigt. Ja, det er ikke noget ved. Ja, du skal nok lægge den ned, tror jeg. Morfar ned og hjælpe dig så. Og skal sige, du skal lige have om her. Så. Ja, så kan du selv. En dukke. Nej. En stor Lise. Jamen, det er et par batterier, dem skal du ikke tage op. Dem kan du godt lægge i Batterierne, de æsken. skal bare ligge dernede i. De skal ligge i æsken. Ja. Prøv at se, Diana, hun har sut i munden. Hva? Prøv at se, hun har sut i munden. Hun griner jo. Hun griner jo. Hvad var det, hun sagde? Hvad var det, hun sagde? Og dem der, de skal vi igennem. Var hun Så glad, den er da du brugt tog, op. var hun glad, da du tog sutten ud? Prøv at tage sutten ud igen, Diana. Prøv at tage sutten ud og høre, om hun griner igen. Tror du, hun kan grine igen da? Prøv at tage sutten ud, så tror jeg, hun bliver glad. Så griner hun. Jamen, vent lige lidt. Hvad siger hun? Griner hun? Ja. Griner hun? Det er en hver en, hva'? Åh, det var en stor lille der. Hej. En fin. Se da. Ja. Det var da godt, vi har købt sådan en til dig, hva'? Ja. Prøv at se her. Skal vi have hårnet? Det er fordi, den har hårnet på DNA, hva'? Det er derfor. Nu skal vi bare se her. Ja, men vi skal nok prøve igen. Vi skal lige Hun griner jo. Hun griner hele tiden. Ja, men Fordi hun er glad. det er lavet sådan, for hun vil hellere helst så vende i planen eneste gang. Ja. Og det sagde hun, det er ikke så Og julebrød er hans bedste mad. Og det vil stå stille lidt. De små lorter. Ja, på fotografen. Faktisk godt. Og de vil så godt. De vil så gerne have lidt julegodt. Og de hopper, danser rundt i ring. Men en nissefar, han er med sin store ske. Vil ingen nu se,
at komme væk. Og jeg vil have min julegrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Men rotterne, de hopper, og de danser, og de svinser, og de svanser. Og det er jo rotterne, der danser sådan. Rødderne, og de stanser, og 1, 2, 3, så er de væk. Så er der ikke flere. Er der ikke mere? Det er ikke andre. Jamen, det er altså mest for børnenes skyld, det ved jeg. Jeg får nok med det, der synd måske. Jeg lige synge lidt, jo. Nej, sådan er det ikke. Hvordan er nu den er? Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemandsspil lystigt op, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises, siden skal det spises. Se børn lille, nu går det godt, I forstår at trave. Lad den lille Signe blot få sin julegave. Ønsk kun selv det røde bånd, hvor du ryster på din hånd. Når du strammer garnet, kvæler du jo barnet. Peter har den gren så kær, hvor på trommen hænger. Hver gang han den kommer ned, vil han ikke længere. Hvad du ønsker skal du få, når jeg blot tør stole på, at du mig vil tromme, før din sang er omme. Så er det så afbryder på. Tak for det. Godt lade være med. Er I sikker på, at I beholder det, fordi I plomberer det godt? Ja, jeg vil beholde det her. Jeg får en klage. Når du har du siger ordentligt sagt, det synes jeg. Det får de vist ikke ordentligt. Dem, der får det af, det er til hinanden. Ja, til hinanden. Ja, sådan, vi har en pose til papir, sådan, så vi tjekker det inden vi putter det i, eller hvad? Jeg er begyndt at putte det ud i det, altså det vi er færdige med for at op, så vi kan... Det var fordi lige pludselig ligger papir alle vejen, og hvis vi så gaver i... Jeg putter sig noget, ja. Så jeg synes, det er så... Se her, mor. Det er til mig. Hvor står det henne? Nå, jamen, det er fint. Vi har bare ligget frem. Du skal også lige passe på. Smid den der ud. Hvad er det for noget? Jamen, vi ser ikke papir, det er Nej, det er flot. Sådan en lille bære, hvor du... Den kan du også putte små blåne i næsten. Hvad? Ja. Det er så godt, har den op. Nå, den har fået plads. Det var igen en gammel avis, den kan finde. Kig endelig, mor. Der er noget endelig, jeg har købt. Jeg tror, det var sødt, at det var en vibration til mig. Sidste år fik jeg en fra Jens, den har jeg Prøv at nu. se, det ligner det fine omslag, så er også flot. Ja, det er helt som det andet. Så hun selv det ud og købe til mig. Nej, ikke æsken. Den har jeg selv lavet. Har du selv lavet det? Det er æsken. Jeg troede, det var nede på vores ølhold. Nej, æsken har jeg selv lavet, men det er endelig, har jeg købt. Nej, var det flot. Var det fra Jens og Signe? Ved du, hvad det er for en? Det er sådan en med baby. Det er en med en baby i maven. Hvad med det? Er du ikke glad for den? Hvor er det her? Har du ønsket Skal det du gå så? i gang med det der? Bamse jo. Ind på Det er godt, fjernsyn. det skulle lægge. Det er Bamse ind på fjernsyn. Skal vi pakke den op? Ja, det var fra Jens og Signe. Ja, det synes jeg er sgu. Prøv at se her. Så skal vi have en gammel avis, den kan finde. Bamse. Det er Bamse ind på fjernsynet. Ej, hvor er det sødt. Det er en Bamse ind på fjernsynet. Bamse! Den der, det er bare en, vi skal pille af. Nej, hvor er det så sødt, hva'? Ja. Hvem er det fra? Er det fra farfar og farmor? Nej, dog. Må hun ikke lige komme af? Ja, det er sødt. Nej, jeg kan ikke sikkert nogle dejlige sæber. Og passer de fint til æsken, hva'? Ja, og derfor har jeg købt den. Ja, hvor er Jeg det havde ikke sødt. kassen med. Tusind tak. Men sødt. Det er bare sødt, at kun en her. Det er jo meget sødt, hva'? Det er spændende, hvordan den holder sig. Hvor er den dog inde? Jeg har faktisk set, at jeg skal bruge papir. Det er godt. Så må du få en nat. Og Elsebeth og Kaj, du ved, Prøv at se, der var nogle stærke farver. Har du fået sådan en det er også bamse? nogle flotte sokker. Er du glad i Det det? var fuldt tape til. Er du glad i det, lille ven? Ja, det var
sådan en dejlig billede. Det er den, jeg har fået fra jer. Ja, tak. Det stod der også. Det kunne så være Nej, lidt. hvor flot. Det er ikke Det er fint. Jo, nu fik jeg en lille hvid blonde bluse. Så skal du huske at rydde op. Ja, ja. Jamen, jeg ved godt, de er dyre, sådan nogle store. Den var Jeg nok. købte jeg for 20 kroner. Ja, så var det. Så nu har hun brugt sin egen lommepenge til at købe til dig. Så hun sat ned til 98. Du manglede en hop. Den er god, ikke? Ja, jeg er god. Den er så populær. Jo, jo. Nej, den koster meget. Men det er far. Tak skal du have, Det er så ven. i følge. Den koster jo meget godt. Ja, det er det koster 168, men så sætter det lige til 99 euro. Det er, hvad er det? Det er en legetøjsbutik. Nå, ja, det er. Det vidste jeg godt. Tak skal du have. Er det fra dig? Men jeg fik fiskelæder. Ja, ja. Og jeg havde Det er jo, ej, hvor er den der fin. Det er morfar skal åbne. Ja. Benedikte, kan du ikke lade morfar åbne den? Fordi han er bedre til, han kan bedre løse smuler op. Ja, men det er en gave til dig for mig. Kom med, Lianne. Kom se, jeg Diane, hun synes, det er sjovt. Nu synes det er sjovt. Nej, det er til Diana også. Ja. Nå. se, mor. Jeg kan ikke lade den Nej, til det er Diana. smart, hva'? Lille. godt lægge en anden Den til Diana, den har den. Den er Tak, virkelig men den smart. pakke, det kan til Diana, ikke? Var det også for Elsebeth? Ja, du er også forelsket. Var det også sommer næste dig? Langs Rene. Så du får ikke mere med. Ja. Og det var de viskeleder. Ja, Den har været dyre, altså. det var så viskeleder, så det er Ja, ja. lidt det samme. Ja, ja. Jeg er godt klar over, at den første gave, vi fik, det var fra julenissen. Det står der her. Jamen, det var den, vi fik den. Ja. Hvad er det for noget, det der, Diane? Den kan Trine selv lave til dig. Nej, siger hun. Det er for Benedikte. Hvad er det for en? Og mor ikke lige, hvad er det her for en? Hvad er det? Trine har lavet til hende. Du kan ikke få den næste. Ej, den er flot, Lille. Tak skal du have. Er det ikke fint? Nej, det var det. Ja, selv tak, skat. Det var heller ikke meningen, det skulle have været så meget. Hvad skal du have? Selv tak, ven. Nå da, det siger du, lille ven. Det var godt, hvad fik Jamen, du? det var da ikke det her. Hvem var det nu, det her var fra? Det var fra en Katrine, ja. Ja, ja. Jamen, Det ved jeg ikke, om du må, Jeg Diane. har slet ikke åbnet den nu, ven. Du kan spørge Hanne ad. Jeg tror, de var store, det bliver billigt. Det må vi lige prøve. Du kan godt se, hvad der er på nogle bukser. Hvis det er til Diana, så er der sådan der åbent. Kan du se, hvad det er for noget? Det er skifterammer, hører du. Ja, det er til dig. Det er skifterammer. Og der er nogle billeder. Jeg I morgen, ikke også? tror, det er noget silkemaling, de har lavet. Det er sådan noget. Ja, det var godt, lille ven. Det var godt, Så får du det, du ønsker dig. Ja. Det kommer an på. Morfar. Tak, jeg fik penge af jer, for det havde jeg ønsket mig. Er det det? Det står mig godt. Ja, så selv kører du ikke også. Jo. Så kommer vi og se, hvordan du får rullet afsted. Nej, Diana, hvad er det? Det har hun da ikke. Jeg har godt med så. Hanne, det Hvad er fint. Nej, det var ikke, det var jo tilbud. Ja, det er godt med dig. Hvad er det for noget? Det er sådan en fisseprins pengeskab. Diana. Det var det nok. Det skal Ja, Benedikte. nu skal mor hjælpe dig. Prøv så at komme op til mor. mig. Jeg tror lige, vi skal gemme det her. Er det noget måske? Jamen, det må du også godt. Det er penge og et kasseapparat. Et kasseapparat. Det plejer at være godt, det der meget holdbart legetøj. Det er rigtig godt. Vi har lige snakket om på vejen heroppe af. Altså ikke lige om kasseapparatet, men Det om er ikke været så dyrt, fisseprins. som det var på tilbud, Ja, for det er altså... som det ellers er. Det synes jeg, det er bare fornuftigt sige at købe det på tilbud. Det kunne jeg altså ikke stå for, da jeg så det.